Har du også ledt forgæves efter en stabil leverandør af emballage, kontorartikler og rengøringsmidler? Mange virksomheder mangler en total leverandør, hvor de kan købe alle tingene det samme sted. En total leverandør med stabile leverancer, lave priser og god kundeservice. Men nu behøver du ikke at lede længere. Sitex er branchens bedste totalleverandør af B2B-løsninger. Med vores store sortiment på over 35.000 varenumre har vi alt inden for emballage til industri og restauration, kantine og catering, rengøring og aftørring og kontorartikler, så vi kan levere det, du har brug for. Mange af vores varer kan leveres med private label. Din virksomheds logo og brand kan blive påsat, så du kan bruge vores produkter i din markedsføring. I webshoppen på Sitex.dk kan du nemt finde de produkter, du har brug for. Vi har prisgaranti på alle vores varer. Finder du varen billigere et andet sted, så slår vi prisen. Med vores dag-til-dag-levering i hele landet er du sikret hurtige leverancer. Og vores kundeservice står altid klar med hjælp, hvis du skulle have spørgsmål. Besøg vores webshop på Sitex.dk. Her kan du få et godt overblik over vores produkter og foretage en nem og hurtig bestilling. Du kan også ringe på 70 70 71 45, så vil en af vores medarbejdere servicere dig. Sitex, branchens bedste totalleverandør.